Ja, nu vi snakkede om for et par dage siden, at vi gerne vil give fansene en god oplevelse her i premieren. Det blev det ikke helt. Hvad tænker du om kampen? Jamen, jeg tænker ikke helt, det er godt nok. Jeg synes, vi kommer skidt ud for start af. Simpelthen, vi sidder bagefter, og vi tillader for meget. Jeg synes egentlig, det bliver okay i anden halvleg, men stadig ikke godkendt. Det er noget, vi skal op os på. Vi skal simpelthen være stærkere. Synes du, der lå point og ventede på trods af anden halvleg? Jeg synes ikke, det er nogen drømme anden halvleg. Jeg synes, vi bliver bedre. Selvfølgelig så kunne vi være heldige at få et point med, hvis vi havde fået puttet en ind her til sidst. Men jeg synes egentlig ikke, at vi spiller til det store. Men jeg er sikker på, at vi arbejder videre, og det skal nok komme. Jeg synes, der er takter. Så hvordan er sådan fornemmelsen, følelsen efter en lang opstart, og så starte ud på den her måde? Den er øv. Altså, vi havde selvfølgelig forventet noget andet, og vi var så rigtig meget frem til den her kamp og glædede os. Så er det lidt øv at gå fra og tabe på hjemmebane, og ærgerligt over for fansene og for os selv, når vi ved, at vi kan spille til mere. Du kommer alligevel fra kampen med en scoring. Det må du trods alt kunne bruge til noget. Ja, selvfølgelig er det fint, at jeg er det rigtige sted der. Det er noget, vi har snakket om, at vi skal være der, når boldene kommer ind. Men lige nu, der står jeg ikke og kan bruge det til det store. Det rykker ikke så meget i det store billede.